bedste venskaber, jeg har haft, det er med folk, som jeg leger godt sammen med. Som man er god til at opleve sammen med. Altså bare simpelthen det at opleve, at rejse ud, at være steder, at bruge sine sanser 100% til at indånde det og det sted. Altså simpelthen sige, nu er vi her. Og nu lever vi helt 100% her i nogen tid. Det er noget, der bliver ved med at vare hele livet sådan et venskab. Det har jeg oplevet. Altså det er man altså på en eller anden måde for evigt knyttet sammen. Fordi man har også været igennem nogle oplevelser, man har også været igennem nogle, altså både nogle sødmefulde oplevelser, også nogle sørgelige oplevelser, besværlige oplevelser. At man på en måde ikke har sparet hinanden, og altså man, at man hele tiden har været ved en anden side og været i stand til at bruge livet. Det er det vigtige i et venskab. Klokken 12 er jeg på arbejde. Klokken 12, der går jeg på universitetet. Klokken 12, der sover jeg. Klokken 12 er jeg i skole. Klokken 12, jeg laver pizza. Klokken 12 om formiddagen er jeg altid på arbejde. Klokken 12, der venter jeg på... Klokken 12, hver dag. I hverdagen er jeg i skole. Klokken 12, jeg er på arbejde. Klokken 12, jeg er i skole. Klokken 12, der går jeg på universitetet. Klokken 12, jeg er på arbejde. Klokken 12, jeg er på arbejde. Klokken 12, jeg er i skole. Klokken 12, jeg er i skole. Klokken 12 er sådan tidspunktet, hvor det, når man bliver efter klokken 12, så har man besluttet sig for at tage sent hjem, synes jeg. Fra en bytur, eller fra en fest, eller fra et selskab, fordi at det er ligesom grænsen, hvor at nu bliver det sent, og det bliver mørkt, og det bliver sådan lidt en anden verden, hvor man kan gøre nogle ting, som man ikke kan før klokken 12. Og det hele bliver sådan lidt vildere, og sådan lidt mere grænseløst, synes jeg, efter klokken 12. Når klokken bliver 12, jeg er rigtig fuld og siger fuck det hele, og danser grimt. Ja, sådan... Det er sådan en helt anden verden, når man er sådan op at flyve på en eller anden måde, og man kan forestille sig at foregive at være alt muligt, som man overhovedet ikke er. Klokken 12 er lidt det magiske vendepunkt, hvor man ikke giver en fuck længere. Man kan gøre ting, man ikke kunne før, og alting betyder ikke noget længere. Og man kan på en eller anden måde være det, man gerne vil være, uden egentlig at være det. Ser man også det mærkelige, at byen mod Vesterbrogade forandres ved det skiftende lys med hastige små øjekast rundt. Skulle det være sådan, at den urolige elektriske nerve, der giver i moderne neonlys, bruge sine øjne lidt blåt, grønt eller rødt, og vilkårligt forplanter sig over til vores egne nerver? Urolige elektriske nerve, byens kunstige aftenværs nære, i midt i svinder og skal nære lys, og der slukkes for de lysende reklamer.